Hej Thor, du er en af de nominerede til klassens ven. Hvad vil du mene det var? En, der altid deler opgaver. Ja. Hej Torbjørn. Hej. Hvad vil du mene er en klassens ven? Altså, jeg vil sige, det er en, som der virkelig sådan, altså, inspirerer liv i klassen. En, der skubber hele klassen frem til at komme ind i sådan sociale arrangementer. Det kan være nogen, der sådan holder fester for klassen. Holder folk i gang, selv når det er hårdt, for eksempel i SAP og SAO-perioden. Giver dem det der ekstra sådan, og så hvis du kommer ved enden af det her, der er en fest ved denne uge, eller der er et sportarrangement, for eksempel Carsten fra min klasse, som der skulle med mig hen til at være en del af volleyturneringen, der var her noget tid siden. Vi vandt ikke den eneste kamp, men altså det var sjovt, så ja, det vil jeg sige er klassens ven. Tak for det. Hvad synes du klassens ven er? Det er helt klart en, der kan give et godt smil og måske altid siger godmorgen til en, hvis man er lidt morgenkræven. Det er selvfølgelig også en, der er god til at give en klask i måsen, sådan her. Hej Lund. Hej. Hvordan har du det med at være nomineret som årets humørbombe? Det er meget fedt, men jeg tror at folk de stemte forkert, og de egentlig mente Emil fra 3A, for jeg synes han er meget sjovere end mig selv. Ja, det er han også. Okay, hvad er din reaktion på din nomination som humørbombe? Skal vi ikke filme det her en anden dag? Jeg har en dårlig hårdag. Sig en joke eller den? Det kan sgu da ikke bare sådan. Det kan jeg ikke. Hej Olivia. Goddag. Du er jo nomineret som årets humørbombe. Ja, for fanden. Ja. Kan du godt se, hvorfor folk har stemt på dig? Jeg fik dem til at stemme på mig, så Alle sammen? ja, alle 4 stemmer. Så vil du sige, at du er en sand vinder, hvis det er, du vinder den her? Det vil fandme være vildt, men jeg kan nok ikke vinde på 4 stemmer fra min egen klasse, så I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. You can bet your dollar come on, Mr. Green. Okay, vi har fanget kantineafhængige nomineret her i kanten. Har du nogen ord at sige til din nominering? 16 lapper i kanten. Bomberglat. Jeg tror, i første G, der brugte jeg sådan noget, det ved jeg ikke, 4-5.000. Har du et estimat på 2. og 3. G? I 2. G, der må jeg måske have brugt, det ved jeg ikke, måske lidt det samme. Ja. Og så, det ved jeg ikke, i 3. G, der har ikke været så mange timer, så det er måske lidt under. Ja, han har brugt mange penge. Hej Silje. Hej. Hvordan har du det med at være nomineret til årets kantineafhængige? Super. Det giver god mening. Giver det god mening? Det giver god mening, ja. Hvor meget vil du cirka gætte på, du har brugt i MSG's kantine? I hvert fald over 20.000. Og hvor kommer de penge fra? Det er mine hårdt optjente penge. Luksusfælden. Ny sæson. Tirsdag kl. 20 på TV3 og Viaplay.dk. That my best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. Nu sidder vi her med nomineret til årets Skø og Gokke. Hvad siger I til det? Vi er så glade for den her nominering. Okay, vi har nomineret i årets Skø og Gokke her. Har I noget at sige til det? Ja, det finder jeg. Ja, det er super fedt. Er det rigtigt, at I har et hemmeligt forhold? Det ved man aldrig. Nå. Hej Manuel og Jennis. Hej. Hvordan har I det med at være nomineret som årets Skø og Gokke? Det er varmt nok. Det er det der. Forstår ikke, hvorfor I er nomineret. Ja. Det er lidt nonchalant. Ja, du ved. Ja. Ja, tak for det. Hej Sara. Hej. Du er jo nomineret som årets overlever. Det er jeg. Kan du lige kigge på klokken? Ja, den er 13.59. Ja, må jeg spørge dig om noget? Ja. Hvor tit plejer du at være i skole efter 13.59, hvis du skal være helt ærlig? Sjældent. Sjældent? Ja. Hvorfor er du her i dag? Det er fordi, vi skal skrive projekter på i religion, og jeg har så meget fravær, at jeg skal op i religion. Og hvis vi ikke skulle det? Så havde jeg ikke været her lige nu. Vi har i dag fanget en af årets overlever, der faktisk er i skole. Har du en reaktion på, at du er nomineret i den, Katrine? Jeg er meget glad for, at jeg er nomineret. Havde også lidt regnet med det.
Jeg har aldrig. Du ser det ikke som sådan lidt et diss, at du aldrig er i skole? Nej, jeg er bare glad for at være her. På grund af du stadig er her og ikke er blevet smidt ud endnu? Ja. I hørte det her først. Vi har fanget endnu en årets overlever på vores 3. forsøg. Har du en reaktion til det? Gym er bare et spil, men også et spil. Type shit. Hvad ved du om at gå på gym i 4 år og stadig have en hue om at tænke? Jeg tager en pjek i dag. Hey, det er ikke så let en dag. Men på den anden side har nogen taget skade af en pause ind i... Okay, vi har endnu en årets overlever, tilfældigvis også for HF. Har du nogen reaktion? Nej, det har jeg egentlig ikke. Hvad er dit fravær? 17%. Fuck, mand. Det er den samme... Nej, det er det ikke. Okay, vi har fanget en af årets overlever nomineret. Har du noget at sige? Har du nogle spørgsmål? Hvor meget er dit fravær på? Lidt over 10%. Nej, det er på mere. Ja, over 10%. Hvor meget? 18% cirka. Damn! Okay, tror du når til... Får du hue på? Ja, selvfølgelig. Hej Mathilde. Hej. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har vi let efter dig i 4 dage nu. Ja. Ja, du er jo nomineret som årets overlever. Yep. Er du overrasket over det? Nej, det kan jeg ikke sige her. Nej. Jeg tror ikke, der er nogen, der... Ikke rigtigt? Nej. Mm-hmm. Kan du godt se, hvorfor folk har stemt på dig? Ja. Mm-hmm. Altså det, at vi kan kalde mig en overlever, er lidt overraskende, hvis I spørger mig. Du vil sige noget andet måske. Jeg vil sige, det er en overraskelse, jeg er her. Okay, vi kan ikke få fat i Jonas. Har du en reaktion for ham? Kom nu! Det var nok sådan cirka, den havde sagt. Så sådan der, ja. Yes, nu har vi lige fået fat i rektor Lene her. Så hej Lene. Hej piger. Vi vil gerne spørge dig om, hvilke værdier står Midtjyllands Gymnasie for, og hvordan gør en elev så fortjent til titlen som enten Mr. eller Mrs. MSG? Jamen, jeg synes, vi her på MSG, for det første er vi jo en lille skole, hvor man kender hinanden, og forhåbentlig også er gode ved hinanden og passer på hinanden. Så jeg synes jo, årets Mr. and Mrs. skal være nogle elever, som har været nogle gode kammerater i klassen, men også på skolen har været gode til at tage hånd om de andre, være gode til at være positiv og konstruktiv og deltage. Så det der med at turde bidrage til gavn for nogle andre. Så nogen, der har gjort noget for fællesskabet i klassen og på skolen, det synes jeg simpelthen skal være års Mr. and Mrs. Ja. The champions, the champions. Hey, we gon' bow, never fall. Og nu står vi her med endnu en Mr. MSG nomineret. Nogen reaktion? Ja, men det var vel forventet. Altså. Har du nogen ord til konkurrenterne? Jeg vil sige, vi har jo en i Somi, og så har vi en, som der sådan halvt er med i caféudvalget, men... Er det mig, der er halvt med? Vent til min fucking video. Er du med at sige? Nej, du skal nok tage den, Lund. Jeg tænker, du vinder. Ej, han er humble, fucking. Det kan vi gøre. Hej Lund. Hej. Hvordan har du det med at være nomineret som årets Mr. MSG? Jeg er meget glad for det. Jeg håber, jeg vinder den. Det har været fedt at være fredagscafé-formand, selvom der ikke har været så mange. Jeg er rigtig glad for jer, der har været der. Tror du vinder? Jeg kan det godt lide, jeg tror det. Jeg har nogle stærke konkurrenter. Vi må se, hvad der sker. Hallo, Karsten! Er du klar på en kommentar til din nominering som Mr. MSG? Nå, jeg er nomineret som Mr. MSG. Vidste du ikke det? Nej, det vidste jeg ikke. Han vidste ikke engang. Jeg har ikke lige kigget. Men det lyder da meget spændende. Har du nogle ord til dine konkurrenter? Hvad er mine konkurrenter? Mig. Det er dig og hvem? Kranker? Ja. Ja, I har ingen chance. Ingen chance. Vi har fanget nomineret her i det vilde. Hej Tilde. Hvad er din reaktion på at være nomineret som Mrs. MSG? Det er jeg meget glad for. Meget taknemmelig for det, så tak. Hvor er hun humble. Og vi sidder også med nomineret til årets Mrs. MSG. Har du nogen ord at sige? Det er jeg da rigtig glad for, at jeg har gjort en stor del for skolen.
Har du nogle ord til dine konkurrenter? Nej, hvem er det? Tilde og Agnes. Nej, det bliver da spændende. Hej Agnes, du er nomineret i Mrs. MSG. Har du en reaktion? Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor jeg er nomineret, men Fordi der var nok stemmer til det. jeg er glad for, at der er nogen, der synes, at jeg er Mrs. MSG, men det føler jeg ikke selv. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do? Hej Flovin. Okay. Vi er fra Galledvalget. Må vi godt spørge nogle spørgsmål? Kom, bring it on. Du er blandt andet nomineret i Årets Lærer. Hvad er din reaktion på det? Jeg er i chok. Fuldkommen. Ja. Har du nogle ord at sige til dine elever? Ja. Du må prøve at støtte mig så godt I kan, men jeg ved ikke, hvad mine chancer er. Hvad er mine chancer? 1 ud af 3, eller? Nej, 1 ud af 3. hvad hedder det? Jeg har ikke matematik længere. Nå. Hallo Peter! Må vi snart spørge dig? Må vi det kan du finde ud af. Kom, han er med. Han er klar. Kom, løb. Følg med. Hvad er din reaktion på din nominering som Årets Lærer? Fedt. Hvem ja, okay. Hvor mange er der nomineret? Dig, Flovin og... Hvem? Lasse. Og det er jo et stærkt felt, ja, vil jeg sige. Så bare det, man er kommet med i nomineringer, det er vigtigt. Yes. Det er totalt ufortjent. Ufortjent simpelthen. Ja, Han er humble. At bestikkelse, det virker. Haha, I hørte det her først. Det er derfor, han giver mig 7-tal. Han bestikkede mig. Hej Lasse. Du er nomineret til Årets Lærer. Har du en reaktion? Jeg er så vildt glad. Hvad har jeg vundet? Ikke noget endnu, du skal lige have nok stemmer til at vinde. Tror du får nok til det? Okay, cut. The name's Bond. James Bond.